Hej venner, så skal vi snakke omkring pumper og kanaler, altså de proteiner, der er ansvarlige for at flytte stof ind og ud af vores celler, molekyler ind og ud af vores celler. Jeg skal snakke lidt om koncentrationsgradienter, pumper og kanaler, spændingsgradienter, og så vil jeg give et eksempel på, hvordan pumperne og kanalerne, som der er her, er med til at give en muskelkontraktion i vores muskler i sidste ende. Godt. Se, herover har jeg forsøgt at tegne jeres nye favoritord, nemlig koncentrationsgradient. Og en koncentrationsgradient, det er tegnet på den her måde med, at jeg har en kasse, og så har jeg tegnet en masse molekyler på venstre siden, og færre molekyler af de her trekantede grønne her på højre siden. Det vil sige, at der er en høj koncentration af stoffet på venstre side og lav på højre side. Og det betyder, at min koncentrationsgradient, den går den her vej her. Den går altså ligesom ned ad bakke. Så det er koncentrationsgradienten fra høj til lav. Det samme kan man sige med spænding hernede. Der har tegnet det samme system. Og her inde i kassen til venstre har jeg tegnet en masse positive ladninger. Det kunne være, det var calcium 2+, en ion. Herover har jeg tegnet færre positive ladninger. Det vil sige, herover er der en større spænding, end der er på højre siden. 100 millivolt og 30 millivolt. Så det vil sige, spændingsgradienten er altså denne her vej, fordi det er ned ad bakke den her vej. Det vil altså sige, hvis jeg fjernede de to cellemembraner, jeg har tegnet her i midten, så vil både stoffet og spændingen løbe ud i hele rummet og danne en lige stor stofkoncentration eller en lige stor spænding i hele området. Så det vil altså sige ned ad bakke. Godt. Okay, gradienter, koncentrationsgradient og spændingsgradient, det har I skrevet bag øret nu, det kan jeg mærke. Godt. Pumpe og kanaler. Okay, en kanal, det er altså et transmembranprotein, det vil altså sige, det er et protein, der stikker ud på begge sider af min røde cellemembran her. Når den åbner, så vil stoffet løbe ned ad bakke og bare piske igennem her, og indtil at der er lige meget på begge sider. Så det vil sige, at en kanal, den lader stof løbe ned ad bakke, og det er gratis. Når den åbner den kanal, så løber den ned ad bakke, ligesom vand løber ned ad bakke. Det skal vi heller ikke bruge energi på at få til at løbe ned ad bakke. Til gengæld, pumpen, ja, I kan godt se, at den skal flytte noget stof et sted fra, hvor der er en lille smule, hen til et sted, hvor der er en masse. Og det er svært, det svarer til at pumpe vand op ad bakke mod koncentrationsgradienten. Og det koster energi, og den energi, det får den fra ATP. ATP, det er vores energimolekyl inde i cellen, som vi får fra f.eks. respirationen. Man kalder også sådan en pumpe for en ATPase, det vil sige, det er altså et enzym, der kan bruge ATP til at udføre et stykke arbejde. Den er kun, både kanalen og pumpen er kun lavet til nogle helt bestemte molekyler, det vil sige, den virker kun til det, den er designet til. Så hver molekyle har hver sin pumpe og kanal. Okay, prøv at se herover. Der har jeg forsøgt at tegne, at vi får et nervesignal, og til sidst får vi en muskelkontraktion, og så slapper vi af ved at bruge pumpen herover til sidst. Så nu bestemmer jeg mig for, at jeg vil lave en muskelkontraktion. Jeg sender et signal afsted i mit motoriske nervesystem. Gennem aktionet kommer der et aktionspotentiale. Det er faktisk noget med nervefysiologi at gøre det her, så hvis ikke I har styr på det og gerne vil have det, så se den film, der popper op her lige om et øjeblik. Så nu kommer der et aktionspotentiale, et positivt elektrisk signal, der springer hen over synapsekløften med transmitterstofferne. Transmitterstofferne starter et nyt aktionspotentiale på den anden side, inde i min muskel. Og inde i musklen, som I kan se, jeg har tegnet her, der har jeg noget, der hedder et T-rør. Og T-røret fordeler det her positive elektriske signal ud i hele musklen, sådan at vi kan starte muskelkontraktionen over hele musklen på samme tid, kan man sige. Det positive signal påvirker så det, vi kalder for sarkoplasmatisk retikulum, forkortet SR. Fordi sarkoplasmatisk retikulum, det er et langt ord, og måske også lidt krøllet at sige. Det inderste i sarkoplasmatisk retikulum, det kalder man for lumen. Og herinde er der propfyldt med calcium 2+. Og det er jo en positiv ion. Så nu vil det sige, at der er så mange af dem. Så kan I godt se, at nu er der jo en koncentrationsgradient. Høj koncentration her, lav koncentration udenfor. Så koncentrationsgradienten går ud af. På samme måde så har jeg også en masse positive ioner, så vi har også en elektrisk gradient, der også går ud af. Det kan man faktisk slå sammen til et lækkert farveord, der hedder elektrokemisk gradient. Og jeg har tegnet gradienten her, den går ud af både koncentrations- og den elektriske gradient. Godt. Nu vil jeg gerne starte min muskelkontraktion. Inden jeg lige gør det, så vil jeg lige forklare, hvordan tværbrugscyklussen hernede den bliver startet. Det gør den ved,
Vi har aktin, der ligger her. Det er det sorte, der ligger. Nogle tynde filamenter, der ligger her, som to E'er, omvendte E'er her. Så har vi myosinen inde i midten. Muskelkontraktionen, den kommer ved, at det her sorte her, den bliver trukket ind herfra, og den bliver trukket ind herfra. Og så bliver musklen simpelthen kortere, når det er, at aktinen bliver kørt ind imellem myosinen her. Så får vi en muskelkontraktion. Så det vil sige, at det, der skal ske, for at vi får en muskelkontraktion, det er, at de der nikkehoveder, de blå, jeg har her, de skal op og have fat på de røde steder, som er et molekyl, der hedder troponin. Men det kan de ikke, fordi at det her grønne molekyle, der ligger her, det spærrer, og det hedder tropomyosin. Så for at fjerne tropomyosin, der skal der calcium til. Så den her calciumion her, den går ind og binder sig til tropomyosin, og så bliver de der bindingssteder fri, troponinstederne bliver fri, og så kan den komme op og få fat, og så hiver den sådan her, så det vil sige, den hiver E'et den der vej, altså aktinen den der vej, og alle nikkehoveder gør det samme. Herover der gør de den modsatte vej, der gør de den der vej, og den der vej. Så det vil sige, at begge aktinfilamenter bliver trukket ind imellem myosinfilamenterne. Når så jeg skal lave min kontraktion, så kan I godt se, at så kommer aktionspotentialet herover, fordi jeg har bestemt mig for at lave en kontraktion. Så de her kanaler, de er spændingsfølsomme. Så det vil sige, at når de bliver udsat for en positiv strøm, så åbner de, og så løber alle calciumionerne ned ad bakke, altså med sin koncentrationsgradient, og calciumionerne, de suser ned og binder sig på tropomyosinen, sådan at vi kan få lavet nikkehovedbevægelsen og få lavet muskelkontraktionen. Fedt. Nu er jeg færdig med at løfte min håndvægt, eller hvad det nu her løfter, og så skal jeg slappe af igen. Og måden, jeg slapper af på, det er ved at pumpe alt calcium tilbage ind til alle de andre, altså mod koncentrationsgradienten og mod den elektriske gradient. Og det koster ATP, så jeg bruger ATP at lave det om til fosfor og ADP, og den energi, jeg får ud af at bryde ATP, det bruger jeg på at pumpe calcium tilbage ind igen. Så hvis jeg vil lave en ny muskelkontraktion, så kan jeg igen lade kanalen åbne, og så vil jeg lave en ny muskelkontraktion. Det er måden, det virker på. Og her kan I se, hvordan kanaler og pumper ligesom fungerer på den her måde her. Og medvirker til det. Godt, jamen jeg er næsten ved at være der nu. Afslutningsvis, så skriver I nu ned i jeres noter et sted, at kanaler lærer molekyler, ioner løbe med gradienten, altså ned ad bakke. Og pumper, den har jeg ikke fået afsluttet. Det er altså mod gradienten. Sådan der. Godt nok. Og så blev Claus færdig. Tak fordi du lyttede med. Vi ses.